sammen og velkommen til den her video. I dag der skal jeg egentlig bare lave en Q&A. Den har jeg efterspurgt. Men ja. Så lad os lige bare komme hjem. Heidi 0601, hun spørger hvor jeg er fra, og jeg er fra Aabybro i Nordjylland. Så MS Ponyverden, hun spørger, har du parapara? Og nej, jeg har ikke parapara, men jeg vil rigtig gerne have parapara. Så Jasmins Hesteverden, og jeg ved, at Jasmins Hesteverden og MS Ponyverden, de har en YouTube-kanal, så dem må I meget gerne gå ind og se videoerne på. Hun spørger, hvor jeg går til ridning hen, og jeg går til ridning i Sulsted, og min rideskole hedder Staltopgård. Så Siggy Gamer, hun spørger, hvad hedder du? Og jeg hedder Sofie. Så ja. Og Jasmins Hesteverden spørger, har du en hest? Og nej, jeg har ikke nogen hest. Så igen, Jasmins Hesteverden, hun spørger, hvor gammel jeg er, og jeg er 10 år. Og så Anna et eller andet. Hun spørger, hvor mange venner jeg har, og jeg har rigtig mange venner. Og det vil tage en hel evighed at sige. Så ja. Og så spørger Jasmins Hesteverden igen, kan du lide at danse? Og ja, nogle gange kan jeg godt lide at danse. Men det er kun, når jeg ikke lige har noget at lave og sådan noget. I kan faktisk se Tulle lige der i baggrunden, og Sonja, og så kan Mille lige der. Og så Hestepigen 10, hun spørger, har du part? Og nej, jeg har ikke part. Og så Jasmins Hesteverden spørger også, om jeg har part. Og nej, jeg har ikke part. Men måske må jeg få part på min kusines hest. Men ja, det var egentlig alt for den her video. Jeg har faktisk filmet den et par gange. Men nu sidder den inde i skabet, og den er faktisk blevet okay kort. Den tog sådan 5 minutter. Den er blevet okay kort. Skriv, hvis I vil have en part 2 af den her. Og ellers så kan jeg også bare skrive, hvis I vil have nogle andre videoer eller noget. Sådan nogle videoer, jeg skal lave. Lange videoer, shorts videoer. Sådan noget. Ja. Ja. Så gå ned og like og subscribe. Og så må vi lige se, hvilken video det ellers bliver. Så ja. Hej hej!